Menighedens sinuskurve i dommerbogen. Ja, hvad mener jeg dog med det? Ja, de sidste 10-12 år, der har jeg ofte tænkt på at lave en prædikenserie, hvor jeg går igennem dommerbogen. Men jeg ikke rigtig følt mig parat til det. Men ja, nu tænker jeg, lad mig bare springe ud i det. Så må det så være jeres opgave at vurdere efterhånden, som jeg kommer igennem den, om jeg nu også var parat til det. Men vi skal læse fra dommerbogen kapitel 1 lige straks. Men lad os starte med at bede. Himmelske Far, tak for dit ord, som du har skænket os. Og tak, at dit ord både er i det gamle testamente og det nye testamente, og det gælder i dag. Hjælp os at forstå det, så vi kan forstå, hvad det betyder for vores liv i dag og for din menighed i dag. At vi må være ledt af dig. Amen. Vi skal læse fra kapitel 1 i dommerbogen, og vi kommer til at springe lidt rundt i det. Jeg kommer ikke til at læse det hele. Jeg satser på at komme igennem 2 kapitler mere eller mindre, men lad os prøve at se. Da Josua var død, spurgte israelitterne Herren, hvem af jer skal først drage op og angribe kananæerne? Herren svarede, det skal Juda. Jeg giver landet i hans hånd. Juda sagde til sin bror Simeon, drag med mig op til det landområde, der er tilfaldet mig, og lad os angribe kananæerne, så vil jeg også følge dig til dit landområde. Se, Josua er død. Josua han havde overtaget efter Moses. Moses var en fantastisk dygtig leder, og han havde trænet og opdraget, kan man nok også sige, Josua til at tage over. Og Josua var også en fantastisk dygtig leder. Der var én ting, der var specielt ved Josua. Han tog ikke Gud for givet. Og det vender jeg lidt tilbage til senere. Hvorfor det er specielt. For det er en tendens til, at man kan tage Gud for givet, og det er farligt, for der er konsekvenser af det. Men nu er der altså en ny generation, der er kommet til i stedet for. Josua er død, og en ny tager over. De skal indtage landet. De er ikke helt færdige med at indtage landet endnu. Men Gud har sagt, at I skal indtage landet og udrydde dem, som er i landet, fordi landet er til jer. Og hvad sker der så nu? Jamen, allerede nu begynder man stille og roligt, men ret sikkert, at gå på kompromis. Fordi, skal vi nu tage det så alvorligt igen? Så lad os tage den første. Det er sådan en ret brutal ting, der sker her. Hvor skal vi tage den fra? Jo. Jeg skal bare tage den fra vers 4. Så drog Juda op, og Herren gav kananæerne og perisitterne i deres hånd, og de slog dem i Besek og dræbte 10.000 mand. Da de mødte Adonibesek i Besek, gik de til angreb på ham og slog kananæerne og perisitterne. Adonibesek, sjov navn, flygtede, men de satte efter ham, greb ham og huggede tommelfingrene og stortæerne af ham. Okay, da sagde Adonibesek, 70 konger med afhuggede tommelfingre og stortæer har samlet krummer under mit bord. Nu har Gud gengældt mig det, jeg har gjort. Så blev han ført til Jerusalem, og der døde han. Allerede her kan man godt blive lidt forvirret og tænke, var det her Guds vilje, og var det ligesom Guds vilje, at den her mand skulle ligesom have forhugget tommeltotterne og hans stortæer af? Egentlig ikke, for der står der ikke nogen steder, at det var det, de skulle gøre ved ham. Der stod, de skulle udrydde ham. Hvorfor gør de det her? Det var faktisk ganske normalt at gøre på det her tidspunkt, jamen selv frem til romertiden, og måske også længere end da, så var det meget normalt, at hvis man vandt over en fjende, og det var soldater, man vandt over, så tog man deres tommelfinger og huggede af, og deres stortæer. Fordi så var de ukampdygtige. Og så kunne de ikke kæmpe imod der mere. Man kunne godt overleve, man kunne godt lave et eller andet, men du kunne ligesom ikke tage fat om et svær, fordi du kunne ikke sådan, altså uden tommelfinger. Du kunne heller ikke løbe mere, fordi du havde ikke nogen store tå, så man gik på sådan en akavet måde, så man var en ukampdygtig soldat, men var ikke til fare mere. Det, der egentlig er sket her, er, at allerede her begynder jøderne at blive inspireret
af deres naboer, den måde, som de andre kæmpede på, i stedet for at holde sig til det, som Gud havde sagt til dem. De tænkte, det her, det var da sådan en lidt smart måde, så hvorfor skal vi slå dem helt ihjel? Kan vi ikke bare gøre sådan her? Så der er en lille kompromis søgning her, allerede her. Men det fortsætter. De skal jo fortsætte med at indtage landet. Lad os prøve at se, hvad der står i vers 17. Juda drog ud sammen med sin bror Simeon, og de slog kananæerne, der boede i Sefat. De lagde band på byen, og derfor fik den navn Horma. Så indtog Juda Gaza med opland, Askelon med opland og Ekron med opland. Så her går det faktisk rimelig godt. De gør det rigtige. De indtager landet, som de havde fået at vide, de skulle. Herren var med judæerne, så de erobrede bjerglandet. Og så står der, men de kunne ikke fordrive dem, der boede i slettelandet. De havde nemlig jernvogne. Der står ikke nogen steder i Bibelen, og slet ikke i Mosebøgerne, at hvis der var nogen, der havde jernvogne, så skulle de bare give op. Det var ikke det, som de var blevet lovet. Gud havde lovet dem, I skal indtage landet. Men nogle gange, så, og det kan vi også, vi kan komme til at se på det fysiske, vi kan komme til at se på omstændighederne, i stedet for at stole på, hvad Gud har sagt og lovet i sit ord. Og det skete også for jøderne her. Åh nej, de har jernvogne. Og på det tidspunkt, så var det jo en teknologisk, fremskridt at have jernvogne, ikke? Altså, det kan jeg godt forstå, at man ligesom tænkte, det er jo svært det der, ikke? Men Gud havde stadigvæk sagt, I skal indtage landet. Men de valgte i stedet for at sige, vi lader dem være, ikke? De har jo jernvogne trods alt. Og sådan fortsætter det. Lad os prøve at kigge videre i vers 27. Så står der det her. Manasse fik ikke fordrevet indbyggerne i Bethshan med tilhørende småbyer, i Tanak med tilhørende småbyer, i Dor med tilhørende småbyer, og, sådan, og i videre vers 29 står der, Efraim fik ikke fordrevet de kananæere, som boede i Geser. Kananæeren blev boende blandt dem i Geser. Og hvis man læser videre, så kan man se igen og igen og igen, at man begynder at gå på kompromis og bare lade dem blive boende, som er der. Nogle gange så vælger man at gøre dem til hoveriarbejdere, en form for sådan slaver, ikke helt slaver, men heller ikke fuldstændig ansatte, men det er sådan, vi kan jo godt bruge dem her. Men gør altså ikke det, som man har fået besked på. Og det har nogle konsekvenser. Det har nogle konsekvenser. Fordi det betyder faktisk bagefter, at man har nogen til at bo i landet, som påvirker en, og som påvirker man til at begynde at tilbe de samme afguder, som de tilbad før. Og vi ser igen og igen i det gamle testamente, både her i dommerbogen, og i kongebøgerne og i krønikebøgerne, at de her personer, som de accepterede til at blive boende i landet, men som Gud har sagt, I skulle udrydde, de påvirker. Man kommer aldrig helt af med dem. Det er faktisk farligt for en menighed at gå på kompromis med Guds ord. Og vi ser det også den dag i dag. Altså, det har jo været, hvad de tænkte den her gang, altså på det her tidspunkt. Der tænkte de, kan det nu virkelig passe, at Gud ønsker, at vi skal slå dem her ihjel? Og det er jo ikke sådan i dag, vi skal rende rundt og slå folk ihjel. Det er jo slet ikke det, der er meningen, vel? Men Gud vil bruge det her som billedsprog på, at vi også skal sørge for at være kompromisløse, og ikke bare sådan sige, skal det nu også forstå sådan her? Og der er alt for mange tendenser til, at man tænker sådan her i mange kirker. Jamen, vi skal jo ikke være så provokerende, at folk de ikke kan tåle at komme i kirken. Vi skal passe på med, hvordan vi siger tingene, fordi vi skal jo ikke skubbe folk væk. Og det er faktisk et udtryk, man hører igen og igen. Vi skal ikke skubbe folk væk. Og derfor er der faktisk nogle kirker, der er begyndt at sige, vi taler ikke om synd mere, det er tit der, det starter, fordi folk har jo ikke lyst til at høre om synd. Der er steder, man siger, hvor man simpelthen får at vide, i den her kirke taler vi ikke om opstandelsen.
fordi folk forstår den ikke. Vi taler ikke om Jesu blod. Jamen, uden opstandelse og uden Jesu blod, så er der ikke nogen frelse. Det kan godt være, at der er nogle folk, der føler sig provokeret af det. Og sådan er det. Der var folk, der følte sig provokeret af Jesu ord dengang. Så hvis vores opgave, hvis vi tror, at vores opgave er at sørge for ikke at være provokerende, ikke at vi skal søge at være provokerende, men vi skal jo bare tale Guds ord, ikke? Men hvis vi tror, at vi skal være sådan kompromissøgende i stedet for, nej, Jesus var ikke kompromissøgende, og vi kan se, at der er konsekvenser af at være kompromissøgende. Så når kirker begynder at sige, jamen, vi tager det ikke så tungt det der med, om man skal være gift, hvis man bor sammen, så er det at gå på kompromis med Guds ord. Og sådan er der mange ting, jeg kunne vælge at tage. Nu tog jeg bare lige det som eksempel. Men vi kan vælge at gå på kompromis på så mange ting, og til sidst, så har man jo, udvandet, og det er faktisk ikke rigtigt det, jeg siger, men det føles som om, at man har udvandet Guds ord. Vi kan jo ikke udvande Guds ord, ikke? Men vi skal ikke gå på kompromis med Guds ord, og vi skal heller ikke prøve at bøje Guds ord. Som der var en, der sagde engang, hvem er jeg, at jeg skulle have ret til at bøje Guds ord? Er jeg så ikke bedre end Gud, når jeg gør det? Måske tænkte israeliterne sådan her, vi behøver ikke tage det her så tungt, fordi Gud er jo med os. Hvis Gud er med os, så skal det nok gå. Og der sker det, at de begynder at tage Gud for givet. Men hvad sker der, når vi begynder at tage Gud for givet? Så i stedet for, at det er os, der tilhører ham, og os, der skal adlyde ham, når vi siger, at Gud er for givet, så bliver det os, der prøver på at sige, hvad Gud skal gøre. Ikke? Ligesom da fariseeren skriftklog sagde til Jesus, hvis du træder ned af korset, så vil vi tro på dig. De sagde med andre ord, hvis du gør, som vi siger, så vil vi gerne tro på dig. Men de tog Gud for givet, og det er faktisk enormt farligt at tage ting for givet. Det er farligt at tage sin ægtefælle for givet. Det kan ikke anbefales. Der er nogen, og nu skal jeg ikke sige, at jeg siger ikke, at det her er den eneste rigtige måde at gøre det på. Okay. Men der er nogen, der spørger mig nogle gange, hvorfor er du så pæn i tøjet? En af årsagerne er faktisk, og det er ikke den eneste, men en af årsagerne er faktisk, at jeg har en god hustru, og jeg vil gerne have, at hun ligesom også synes, at hun kan være lidt stolt af mig. Der kan jo være andre ting, hun ikke er så stolt af, ikke? Men om ikke andet, jeg vil gerne have, at hun også tænker, min mand ser ordentlig ud, ikke? Man behøver ikke alle sammen være pæn i være klædt i jakkesæt den årsag. Det er slet ikke sådan, jeg mener. Men det prøver jeg på, ved ikke at tage hende for givet. Og der er også nogle andre punkter, jeg tænker, jeg vil ikke tage hende for givet. Vi er gift. Men der er nogen, der tænker sådan her, nu er jeg blevet gift, ikke? Så begynder bare at være sådan fuldstændig ligeglad og sådan. Det er ikke særlig godt for ægteskabet at bare være sådan. Og det er, hvad end det er en kvinde eller en mand. Altså det, lad være med at tage din ægtefælle for givet. Lad være med at tage din fremtid for givet. I sommer mødte jeg en rimelig succesfuld forretningsmand. Han er meget kendt, og han har penge nok, så hvis han ville, så kunne han bare slå sig ned og så ikke lave noget som helst mere. Men han kan godt lide at lave noget. Og han bor der på Strandvej sammen med sin kone. Ikke? Hans barn, jeg skal ikke sige for meget, fordi jeg skal ikke afsløre det. Hvad hedder det? En af hans børn, som er en 13-14 år, går med aviser i det område. Han sagde også, det er egentlig meget, meget få, jeg tror faktisk, det er den eneste af de her børn, der går her omkring, som går med aviser. Og han ved også godt det her, at lønnen for at gå med aviser, den er godt nok ikke, altså den er insanely lav, ikke? Altså det er crazy. Nogle af vores børn også går med aviser, de tænker også, fik det virkelig ikke med ud af det, ikke? Men han vil bare ikke have, at bare fordi at han har penge nok, at hans børn så tænker, jeg har ikke brug for at lave noget. Nej, han vil gerne have, at de også selv gør en indsats, og vokser op til selv at gøre en indsats, så de en dag, når de bliver store nok, også er i stand til at klare sig selv. De skal ikke tage
hans rigdom forgivet. Ikke fordi han ønsker at gøre dem arveløse, ligesom gamle Christian Kjær. Har I ikke læst det? Okay, altså jeg kalder ham Danmarks ynkeligste mand. Altså, tænk oven, kan vi skulle gå frem i medien og sige, jeg har gjort mine, de her børn arveløse. Wow, flot, ikke? Nå, men han vil gerne have, at hans børn er i stand til at videreføre det, som han ligesom også har gjort, ikke? Nogle af jer har set, det, tror jeg har set den her dokumentar, den hedder Dronning af Versailles, som handler om en meget rig familie over i USA, hvor manden David Siegel, den blev lavet for cirka 12 år siden her, David Siegel, han var gift med en der havde vundet Miss Florida, han var gift flere gange, og han havde efterhånden 10 børn og 2 adopterede børn, ikke? Og han levede af at lave timeshare apartments, specielt i Las Vegas, og han var mega succesfuld til det her. Altså, han var USA's største timeshare-sælger. De lavede den her dokumentar, den går de i gang med før finanskrisen, og det går rigtig godt. Årsagen til, at den hedder Dronning af Versailles, det er fordi, at konen, hun kunne godt tænke sig et nyt sted at bo, så de laver en nymoderne kopi af Versailles-slottet fra Frankrig i USA. Så de gik jo i gang med at lave et kæmpe palads, som er, hvad skal de med det, ikke? Men det handler bare om show off, se hvad vi har her, ikke? Så kommer finanskrisen, og han kan ikke sælge flere timeshare apartments. Folk stopper, de har ingen penge. Og de stopper også deres byggeri af det der, jeg vil sige. Og de har bare sådan noget halvfærdigt noget, ikke? Og selv konen står der og siger, hvorfor skulle vi også det her? Hvorfor begyndte vi at lave det her? Det var bare tomt. Altså, det er bare for at vise, hvor store vi er, hvor gode vi er, og hvor rige vi er. Og på et tidspunkt, så siger den her forhenværende rige mand, succesfulde rige mand, han siger til sine børn, jeg er ked af det, men det ser ud til, at I er nødt til at få en uddannelse. Og jeg er fuldstændig rystet. Hvis der var nogen, der havde brug for en uddannelse i forvejen, så er alt af dem her, så de ligesom også kunne formå at klare sig videre med de penge, som de engang skulle arve, ikke? Sådan, så skulle deles op i 12 dele, ikke? Men det var nok alligevel. Men for at kunne komme videre med det, så bør man da også have en eller anden form for indsigt, som man også kan bruge de her penge på en god måde, og få dem til at blive til flere penge, hvis det endelig er, ikke? Altså bruge dem på en god måde. Men nej, det handlede bare om, at de børn her skulle tage det for givet. Han ville bare gerne have, at hans børn ikke behøvede gøre mere resten af livet. Og jeg tænkte, det var en forfærdelig tilgang at have til sine egne børn. Det er da, det var ikke at skyde dem selv i foden, men han skyder nærmest deres fod. det var tragisk. Og jeg synes simpelthen, det er en forkert måde at lære den næste generation at tage tingene for givet. Og vi har faktisk en generation i vores samfund allerede nu, i hvert fald ikke alle vel, men der er en tendens til, vores ungdom skal have det så nemt som overhovedet muligt. De skal ikke have det svært, de skal ikke gøre en indsats. Jo, de har brug for at gøre en indsats, hvis de ligesom også kunne komme igennem resten af livet, fordi livet er fuld af modstand. Og jeg er sikker på, alle herinde har oplevet, at livet er fuld af modstand. Det er ikke bare nemt hele vejen igennem. Så det er også godt at opleve lidt modstand som ung. Hej, men det er synd for de unge. Ja, tough luck. Der er andre i det der. Der på stranden var en af mine venner, hun er fotomodel, og meget dygtig fotomodel også, og har gode opgaver. Men hun siger det her, jeg kan ikke leve af det. Hun vil gerne, men altså, hun kan ikke leve af det. Hvorfor? Fordi rigtig, rigtig mange fotomodeller i dag arbejder gratis. Hvorfor det? Jo, fordi de kommer fra det der strandvejsområde, hvor forældrene har sagt, ej, har du lyst til at være fotomodel? Jamen, jeg skal nok støtte dig. Du behøver ikke tænke på, hvor meget du har brug for. Sådan noget. Jeg skal nok støtte dig. Fordi ens børn skal bare have det så nemt som overhovedet muligt. Og så begynder de her børn bare at tage livet for givet, og deres forældres indtægt for givet. Men på et eller andet tidspunkt, så dør forældre. Jeg er ked af at sige det. Hvad hedder det? Og så står du selv der.
det er ens forældres opgave at også gøre sin børn parat til at være i stand til at kunne stå på egne ben. Josva tog ikke tingene for givet. Og jeg synes, det er også en god ting her, at vi ser, vi har to generationer af træk, hvor det faktisk går godt. Nogle gange kan man tænke sådan her, jamen det svinger bare op og ned, og det er derfor, jeg kalder det, nu står der ikke deroppe mere, menighedens sinuskurve i dommerbogen. Fordi vi ser igennem hele dommerbogen, at det svinger op og ned, så går det godt. De følger Gud, og så går det så godt, at de tænker, hey, det er fint det her, ikke? Men så fordi de tager Gud for givet, så begynder det at falde, fordi Gud viser, I skal ikke tage mig for givet. Når jeg begynder at gå på kompromis og bare tage tingene for givet, så går det ja dårligt. Og så når det er det helt hernede, hvor det går rigtig dårligt, så alle de tænker, åh nej, nu må vi tilbage til Gud og søge ham. Og der, ikke, og der så tog de jo så ikke Gud for givet, og så begynder de at søge Gud, og så går det godt igen, fordi Gud sender en dommer, så de ligesom kan komme videre i systemet. Og så må jeg lige indrømme, jeg har kommet til at lave en fejl. Fordi jeg kom til at kalde det sinuskurven. Okay. Sådan her ser en sinuskurve ud. En basis sinuskurve, kalder jeg det. Ikke? Den starter her i koordinatsystemet, der hedder 0,0. Så starter den med at stige op til 1 her, hvor værdien er lige med 1. Og så falder den ned til minus 1, og så stiger den igen. Og sådan fortsætter den med at køre op og ned. Ikke? Det var faktisk ikke rigtigt af mig at lave en sinuskurve. Det burde have været en kosinuskurve. Jeg er ked af at sige det. Hvorfor? Jo, fordi den starter her op i værdien 1. Og det er jo her, vi starter i dommerbogen. De starter jo det rigtige sted. De starter med, at Josva lige er død, og de følger Gud og tager ikke Gud for givet. Men da Josva er død, så begynder det bagefter at gå nedad. Og først, når det er helt hernede, begynder de så at søge Gud, og så begynder det at gå godt igen. Det behøver jo ikke altid at være en sinuskurve. Måske kunne den godt have gået sådan her, og så måske lige have nogle dyk ind imellem, fordi åbenbart så er vi mennesker så dumme, at vi kommer til at tage Gud for givet på nogle tidspunkter i nogle generationer. Ikke? Men vi ser faktisk både i kongebøgerne, og det her med Josva og Moses, at der er to generationer af træk, hvor det faktisk går godt. Det betyder så også, at hvis vi vil give vores børn ordentlige vilkår i fremtiden, så er det også vigtigt, at vi opdrager dem til ikke at tage Gud for givet, og ikke bare tænker, jamen det går jo godt, fordi Gud er med mig. Nej, det går godt, fordi du også holder dig til Gud, og søge ham, og gøre det både når der er medgang, og når der er modgang. Vi kan have en tendens til at bare tænke, åh, jeg søger Gud, når der er modgang. Nej, søg både Gud, når der er medgang, og når der er modgang. Tag ikke Gud for givet. Lad os prøve at læse videre i kapitel 2, fordi nu har de jo sådan set gået på kompromis, jøderne. Og så sker der det, at Gud viser sig, og viser, at han er ikke tilfreds. Og det starter med, at der står, Herrens engel drog fra Gilgal op til Bokim. Og når der står Herrens engel, nogle steder i det gamle testamente, så er det bare en engel. Men der er også nogle steder, at man er ret sikker på, det er Jesus, der taler om. Og det her er Jesus, der taler om. Også i stedet i Josva-bogen, hvor, der har vi også, jeg mener, det er herrens engel, der står, men det er igen Jesus, der taler om. Og det tyder også på, og dem er lidt usikker på, at den person, der åbenbarer sig for Samsons forældre, kommer vi til senere hen, er Jesus. Men der er lidt usikkerhed, men det kan der så være plads til, okay, om ikke andet. Lad os prøve at læse her fra vers kapitel 2. Herrens engel drog fra Gilgal op til Bokim, han sagde, jeg førte jer op fra Egypten og ind i det land, jeg lovede jeres fødder. Og jeg sagde, jeg vil aldrig bryde min pagt med jer, og I må ikke slutte pagt med dette lands indbyggere. Deres aldre skal I rive ned, men I adlød mig ikke. Hvad har I dog gjort? Derfor siger jeg nu, jeg vil ikke drive dem bort foran jer. De skal være en pisk
over ryggen på jer, og deres skuder skal være en snare for jer. Så han siger til dem, det som I har gjort, det har konsekvenser. Og jeg er ikke tilfreds. Da Herrens engel sagde det der til alle israelitterne, brast folket i gråd, og derfor kaldte de stødet Bokim, og der ofrede de til Herren. Så Jesus siger faktisk, nu må I leve med de her indbyggere, de hedenske indbyggere, resten af tiden. I slipper ikke af med dem. De kunne have slået dem af med dem, men de valgte at ikke tage det så tungt. De omvender sig her, men kort efter igen, så står der faktisk, at de stille og roligt, og måske nogle gange hurtigt, vender sig imod Gud og begynder at søge de ting, som deres samboere dyrkede. Ikke? Lad os prøve at læse på vers 11. Nu gjorde israelitterne, hvad der var ondt i Herrens øjne, og dyrkede balerne. De svigtede Herren, deres fædres Gud, som havde ført dem ud af Egypten. De fulgte andre guder, som folkene rundt om dem dyrkede. De tilbad dem og krænkede Herren. De svigtede Herren og dyrkede Baal og Astarterne. Så de dyrker nu hedenske guder. Med andre ord, de er påvirket af denne verden. Og når kirken bliver påvirket af den her verden, så ender det bare galt, og det gør det igen og igen. Alt vores snak om, jamen, vi skal jo også være god til at, vi skal være god til at kommunikere med den her verden. Ja, ja, men det betyder ikke, at vi skal gå på kompromis med den her verden. Vi skal være god til at forstå verden. Ja, ja, men det betyder stadigvæk ikke, at vi skal gå på kompromis med den her verden. Vores opgave er at holde fast i Guds ord og holde os til Gud. Uafhængigt af, hvordan verden nu er. Og nogle gange, så er verden mere besværlig end andre, og det kan man altid snakke om, hvor meget det nu er. Hvad der sker? Og nu tager jeg lige sådan et forspring på, hvad der sker i resten af den her dommerbog. Så lad os prøve at læse fra vers 16, tror jeg. Jo, vers 16. Så lod Herren dommere fremstå, som frelste dem fra de folk, der udplyndrede dem. Men heller ikke dommerne adlød de. De hovede med andre guder og tilbad dem. De veg hurtigt fra den vej, deres fødder havde vandret af. Fødderne havde adlydt Herrens befalinger, men det gjorde det ikke. Hver gang Herren lod en dommer fremstå blandt dem, var Herren med ham og frelste dem fra deres fjender, så længe dommeren levede. For Herren fik med lydenhed med dem, når de jamrede over, at de blev undertrykt og pint. Men så snart dommeren døde, faldt de tilbage og handlede værre end deres fødder. De fulgte andre guder og dyrkede og tilbad dem. De holdt ikke op med deres onde gerninger, med deres trodsige adfærd. Og så tror jeg lige, at jeg skal finde det allersidste kapitel i dommerbogen. Og det allersidste vers. Fordi det er faktisk verset, som ligesom er en nøgle til dommerbogen. Så det er i dommerbogen kapitel 21 og vers 25. Der står det her. På den tid var der ingen konge i Israel. Enhver gjorde, hvad han fandt for godt. Og det står også andre steder i dommerbogen her. Enhver gjorde, hvad han fandt for godt. Nogle kristne mener faktisk, at det her er en god ting. Jeg har lidt svært ved at se det. Det ville ja være rigtig godt, hvis vi ikke havde brug for gode ledere, og vi alle sammen bare søgte Gud som det mest naturlige overhovedet. Ja, det ville være dejligt. Men sagen er den, det er vi ikke i stand til. Dommerbogen og kongebøgerne viser, at vi har brug for gode ledere. Og ikke bare det, vi har brug for Guds frygtige ledere, som ikke går på kompromis med Guds ord, men holder sig til ham. Der er faktisk også eksempler på folk, som går lidt på kompromis, men elsker Gud alligevel.
Så man behøver måske heller ikke være sådan helt så firkantet, men alligevel pas på med ikke at blive for lidt firkantet. Men vi har brug for gode ledere, og det er det, der står her, synes jeg. Dommerne var ledere. Det var ikke nogen, som de havde var demokratisk valgt, men det var tydeligt for folk, når en dommer fremstod, hey, det her, det er en dommer sendt af Gud. Og ligesom nogle af kongerne, der var det også tydeligt, at nogle af dem var sendt af Gud. Der var også nogle af dem, der vendte sig mod Gud, og det var helt forfærdeligt. Men vi har brug for gode ledere. Dommerbogen viser også noget andet. Gud giver ikke op med hans folk. Og det er også stort, at på trods af, at Guds folk nogle gange kan være så langt væk fra Gud, at de nærmest har glemt Gud, så har Gud ikke glemt dem. Og det er også derfor, der står, enhver, som råber til Herren, skal fremse. Så vi kan komme til Herren. Men hvor langt bedre er det ikke at blive hos Herren? Både når det går godt, og når det går dårligt. Og ikke tage ham for givet. Og være taknemmelig for alt, hvad han har gjort. Så lad os fortsætte med at sige tak under alle forhold, hvad end vi har det nemt eller godt, om vi har mange penge eller få penge, om vi har succes eller ej. At sige tak under alle forhold, det er en god ting. Og det var nogle gange det, som de glemte israelitterne her i dommerbogen. Jeg kommer til at kigge på nogle af de her dommere, og hvad der er specielt ved dem. Og nogle af de her historier, de er fantastiske og inspirerende, og andre af dem er grusomme. Så hvad kan vi bruge det til? Og hvad kan vi lære af det som menighed i dag? Det er det, jeg gerne vil gå igennem snart. Lad os bede. Jesus, vi takker dig, at du leder os som menighed. Hjælp os til ikke at bare svinge op og ned som en kosmisk kurve. Vi hjælper os til at være en stabil menighed, som vil holde os til dig. Også når det er nemt, så vi ikke glemmer dig, og også når det er svært, så vi kan se, at vi skal holde os til dig. Ære være dit navn. Amen.